Her er Mia. Mia er lige flyttet ind i sin nye lejlighed og vil gerne hænge en lampe op. Hun mangler en stige og en boremaskine. Det kan man købe, eller man kan leje det på eBay. Her er Claus. Han er godt selv mand og har en masse værktøj. Værktøj kan man lade stå i et hjørne, når man ikke bruger det, eller leje det ude på eBay. På eBay kan alle gøre som Mia og finde de ting, man engang imellem har brug for til en pris, som passer dig til. Og alle kan gøre som Claus, leje de ting ud, man ikke bruger hele tiden. På den måde gør man noget for miljøet, tjener lidt ekstra og hjælper andre. På eBay kan Claus se, hvad andre mener om Mia, og Mia kan se, hvad andre mener om Claus og hans værktøj. Mia betaler Claus og lægger et depositum, hvis Claus vil have det. Depositummet betaler Claus tilbage, når Mia afleverer hans værktøj. Og imens Mia fikser sin lejlighed med Claus' værktøj, nyder Claus sin ferie. Sommerhuset og et surfkursus har han fundet på eBay. Vi mener, enhver har noget, som nogen en gang imellem har brug for. Brug eBay og lej det ud. Gør mere med mindre sammen. eBay.